Mit navn det er Inger Wolf, og jeg er krimiforfatter og forfatter til efterhånden 13 bøger i tre forskellige serier. Jeg hedder Charlotte Kappel, og jeg er kriminalpsykolog, og jeg har speciale blandt andet i brandstiftelse, som har noget med Inger at gøre også. Ja. Vi skal jo have en samtale ude på Bogforum, mig og Charlotte. Vi skal snakke lidt om min hovedkarakter, Clara, som er brandefterforsker og har lidt småpyromaniske tendenser. Vi skal snakke lidt om, hvorfor er hun kommet dertil, hvordan er hun blevet det? Og jo, fordi at de her pyromaner og brandstifter tit har nogle meget fælles karaktertræk med sig i bagagen hjemmefra. Ja. Og det forestiller mig også helt sikkert, at Clara har haft. Ikke? Jo. Så, ja. Så jeg tror, der helt sikkert er nogle ting i hendes baggrund, som er meget lignende det, jeg har set fra mange forskningsresultater. Og så skal vi måske også snakke lidt om det her med profilering. Altså, hvordan kan man arbejde med det? Mm. Hvordan kan man lave en profil? Ja. Og hvad består en profil af? Ja. Mm. Det er også spændende. Ja. Meget spændende. Mm-hmm. Kunne vi måske selv have en lille bitte smule af nogle af de der grimme ting nede under overfladen, langt nede? Og hvorfor er det, at vi ender med at blive sådan pæne piger, at det ikke er os, der render og slår nogen ihjel? Og gør det? Ja. Ja, ja, mm-hmm. Langt de fleste af os ville jo nok ikke se særlig pæne ud, hvis det var, vi virkelig blev sat under lup. Nej. Nej, faktisk ikke. Det gør vi selv. Nej. Ja, vi har jo snudet nede i det der, altså ikke døgnet rundt, men rigtig meget, altså ja. på mange forskellige måder. Altså du sidder også med meget forskningsmateriale, og du har siddet med en masse virkelige sager, og du har været i fængsel og interviewet rigtig mange af de her mennesker. Mm. Jeg ved, at det også påvirker mig, selvom jeg faktisk ikke har været sådan decideret ude på den samme måde som dig, men bare at sidde og tale med nogen, der har haft snudet nede i, det er også meget, det er sådan sekundære. Ja, det, er det. Ja. Det kan godt være lidt grænseoverskridende for ens eget privatliv også. Ja, det kan det faktisk. Ja. Det kan man godt komme til at tage lidt med hjem på en måde. Nemt. Ja. Selvom jeg bor helt ude ved kraven og venner, så har jeg jo en tendens til, at hvis jeg for eksempel går alene hjemme, og for eksempel går i bad, eller bare sidder ind og arbejder inde på kontoret, så vil jeg helst have døren låst. Ja, jamen, det vil jeg også. Ikke? Jo, det er helt sikkert. Altså. Så det er, sådan har det ikke altid været. Nej. Så der kommer nogle ting med, Jamen, med at arbejde med de ting op, der er de her skyggesider, som mennesket kan have på godt og på ondt. Ikke? Jo. Så, og så kan det gøre, at man bliver en lille smule paranoid. Ja. Ja, men jeg er helt klart også paranoid, men på en måde, hvor man prøver også på at holde det skak i forhold til, hvad er realistisk og hvad ikke. Men altså, better safe than sorry. Ikke? helt sikkert. Ja. Jeg går jo i skoven hver dag, ikke? Altså. Det, og der er nogen, der sagde til mig, jamen, at vi kan ikke løbe ind i den skov her længe efter, du skrev en bog om, at der var en, der fik skåret halsen over, men jeg kan næsten heller ikke selv gå der. Nej. Fordi at man tænker den her, hvad står der ikke lige om bag et eller andet træ, eller? Ja.